Fute, nu skal der snart til at ske noget. Så er det blevet mandag, og jeg er rimelig træt. Klokken er ikke engang tidligt, men jeg er rimelig ødelagt fra i går af. Efter hvad? Det blev lidt sent, før jeg kom i seng. Så jeg kunne da godt have sovet længere. Det skal der ikke være nogen løgn af nogen hemmelighed her. Men nu skal vi ned og optage, så lad os komme med stigeste. Jeg er rimelig kvæstet lige nu, men jeg ved bare, lige snart vi kommer i gang, så bliver det godt. Jeg skal bare lige i gang. Min krop, den er ligesom sådan, min krop er ligesom sådan en dårlig computer, den skal lige starte op. Så yder den fandme op, bare max på, håb jeg da håb. Jeg tror bare, der kommer stemningsspillet i dag. Den ser vi færdig, det håber I forstår. Vi skal optage meget i dag, så der kommer stemningsspillet nu. Så er første afsnit filmet. Det gik hurtigt i dag. Der er knald på, og nu er der frokost. Nu er klokken 17, og vi er færdige med at optage nu for i dag. Så nu skal jeg lige få skiftet mit tøj, og så skal jeg finde ind til hotellet, tror jeg. Og så skal jeg muligvis mødes med Johan. Han skrev lige, om jeg havde lyst til at mødes. Så det tænker jeg da godt lige, man kunne finde ud af. Nu når jeg alligevel er i Københavnstrup jo, så er det ud og flot som med de fine mennesker jo. Vi snakkes. Det gør vi. Tak for dagen. Tak for dagen. Så har jeg fået det nogle pæne billeder, der hænger her. Folk. Stjerner igennem tiden, hva'? Smukt. Ja, ja. Hvem husker ikke ham? Og ham her. Det er farligt fint jo. Men ja. Nu vil jeg smutte hjemad mod hjemad. Jeg skal overhovedet ikke hjem. Jeg skal ind til København. Og så må vi se det. Klassiker. Nå, men lad os komme ind til hovedbanen. Og så finde ud af, hvad vi gør derfra. De har rykket min McDonald's-bukser til siden. Det er sgu da luksus, mand. Det er klasse. Nu skal jeg smidt ud, fordi de er ikke noget værd mere. Jeg kan vide, jeg har seriøst lyst til at lægge en 500 kr. Under sengen, som at den er tabt, og så se, om de bare lægger den frem, eller om de stjæler den. Men jeg gider ikke til at gå ned og hæve 500 kr. Men jeg tror seriøst bare, at de vil lægge den op på mit bord. Det er fandme med stil, mand. De har slet ikke taget nogen med en cheeseburger. De kunne da være ligeglade og bare tænke sådan, nå, om der er helt lidt rodet herinde, det kan jeg simpelthen ikke gøre rent. Nej, de har sgu lige gjort rent. Luksus. Nu vil jeg smide mine ting her, og så vil jeg lige vente, fordi jeg tror lige, jeg skal lige høre, hvad de andre drenge der, de laver, så lige, ja, finde ud af med, hvor vi skal mødes med dem. Det er dejligt at sidde nede.
skal jeg se, om jeg kan finde ned til det der Jagger der. Nu er det jo blevet inviteret ned på farlig fine gourmetburger. Vi skal rigtig ned og flotte sammen med drengerøvene. Jeg tror, at Fulde og Johan vil i hvert fald lade os væk, om de har nogle andre drengerøvene med. Men lad os komme ned og få noget gourmetburger. Altså København, det er en fed by. Det er en dejlig by også at bo i. Jeg har boet herovre sådan i nogle par måneder på et tidspunkt, da jeg lavede lyd på Big Brother. Og der boede jeg herovre nogle par måneder, og det var en meget fed oplevelse. Men det var bare sådan, jeg kunne mærke, da jeg havde boet der i. Hvad fanden er der står flot efter? Da jeg havde boet herovre i noget tid, i den periode der, på 3 måneder, der var det for meget, der glæder mig bare til at komme hjem. Så jeg synes København, der er for mange mennesker her. Men det er fedt at være her i perioder, ligesom nu her, hvor jeg er her sådan i 4 dage. Så kan man lige komme i den der, wow, der sker hele tiden noget følelse. Så er man bare hjemme og fucking sover, mand, for jeg er helt kvæstet lige nu, mand. Men det er så, fordi jeg har arbejdet hårdt i dag, vi har rigtig knoklet igennem. Så altså, jeg kan helt klart forstå folk, der er nogen, der bliver tiltrukket af det her og sådan noget. Det kan jeg helt klart forstå, men i længden, så er det ikke mig. Det er det skudt. Men nu skal vi se, om vi kan finde det der Jaggers Burger. Det var også der, jeg var over for noget tid siden med Charter og Kasper Bure og dem. Så lad os prøve at se, om vi kan finde det, så vi kan få noget burger. Og rigtig pink lys her. Det er rigtig red light. Det er jo Istergade. Jeg skal nok ikke filme her. Det er faktisk lidt passer lidt på jo. Kender I det, når man har gået igennem hele Istergade med sin tidsport åben? Ah, den er ikke god, den er ikke. Så er den en lille sag der, den kunne man da godt lide at køre rundt i. Selvfølgelig skulle man nok lige have kørekort, men den så der noget via Vilu. Så kunne det være her, hva'? Goddag, dag. Goddag. Kan jeg da møde dig? Ja, det kan man da godt lide. Goddag. Du giver mig nu bare krammer. Jeg skal have en app for det her lort. Ja, så det var meningen, vi skulle ind og spise rigtig lækker burger og sådan noget, men så vælger jeg jo Fudde jo lige at bruge resten af aftenen her på at købe en paybillet. Han har forresten parkeret rigtig flot herovre. Det synes jeg lige, vi skal give en lille applaus for. Han har ikke haft meget plads at arbejde med der. Fudde, nu skal der snart til at ske noget. Så man lige rundt i garn og griner lige. Så skal vi rigtig have gourmetburger nu. Det bliver rigtig, rigtig lækkert. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har fundet på, men det bliver sikkert rigtig fint. Det gør det da. Så er der mad. Biber. Mad. Blockception. Hvad, Fudde, glæder du dig til at få gourmetburger? Ja, gourmet fast food. Det er gourmet fast food. Det er farligt fint her på Jagger. Den her bare Jagger. Hej eller hvad? Nej, jeg kører bare. Det er lækkert det her. Så er der pommes frites i her. Så tager jeg kylling. Sikkert. Ja, satan, det lutter med dig, det her. Det er utroligt, hvordan sådan en lille burger, den kan mætte sig meget. Men det er sgu egentlig meget god ketchup, de har herinde. Nu skal de have. Nogle hush puppies. Hush puppies. Har du smagt det? Nej, det har jeg aldrig spillet. Det er fint. Skal jeg lige se, om jeg kan få det her. Det er jo gourmetfest, du. Den er godkendt, den er. Den er god, ja. Ja, den er Oreo milkshake. Den er rigtig godkendt, den her. Det er hush puppies. Hvad er det? Det er... Hvad er der i? Det er majsbrød med parmesanost. Det er fandme ulækkert, det gør. Og så her i, så er der sådan noget jalapenos dip. Så døber man sådan her. Åh, det er en halvpæst stykke, en. Taste. Nå, smager det. Jeg synes, det er godkendt.
Det er faktisk rigtig lækkert. Det smager lidt af en blanding af, hvad var det, falafel og æbleskive. Nej, og cheese. Og æbleskive. Jeg synes, det smager af æbleskive. Det giver ikke så meget mening, men det er stadig, det er langudkant. Åh, oh, så vil vi få magmand. Nu skal vi ude. Du sagde sgu, det gør. Ja, det gør vi. Men kommer nuller dine fødder i morgen. Har I nulleret fødder i dag, eller hvad? Ja, det skal du ikke gøre, det går ind og gør. Der kom lidt brand. Wow, 30 cm. Nu skal footage sig ud herfra. Jeg tror bare, jeg stopper kameraet her, for det ender med, at han kører galt. Og så bare bag. Stop! Er du ude nu? Jeg har ikke nogen her, vel? Ej, det tror jeg ikke. Hvor højt der er, fyre! Sat han en vild bas, så kom han fandme ude. Nu skal vi op på hotellers igen, og så skal vi bare slappe af, for jeg er kraftedeme med mænd. Jamen, mand. Hold kæft, mand. Jeg havde lige grinet over mig selv, det der. Så kom jeg gående, og så er der sådan en, der ligner en hjemløs, der siger cola til mig. Og så tænker jeg, cola, ja, det lyder sgu da meget lækkert. Så kigger jeg på ham, og jeg tænker sådan, han vil have penge til cola. Og så siger han så, er det coke? Så er det fordi, han vil sælge mig coke. Altså, selvfølgelig er der da ikke en hjemløs, der vil have penge til cola, Kasper, din idiot. Du går på Istergade, mand. Hold kæft, mand. Nå. Så jeg kom op på hotellet. Jeg tror egentlig bare, at vi slutte vloggen af her for i dag, fordi at jeg skal redigere, og jeg skal nå at svare på en masse mails, og jeg har en masse, jeg skal nå, inden jeg skal sove. Så jeg tænker at slutte her for i dag, og så ses vi i morgen til endnu en dag, hvor vi skal optage. Og så må vi finde ud af, hvad vi finder ud af bagefter der, om vi bare skal slappe af, for jeg er godt brugt, kan jeg mærke allerede nu. Og det var også det der lige være nede og få noget, en masse mandemad. Aldrig mærkeligt. En masse fastfood med de to, så bliver man rigtig mat, men jeg vil lægge en link til deres kanaler her til sidst, både Futte og Johan, så kan I lige gå ind og tjekke dem ud. Vi ses i morgen. Hej hej.